Saltets opbygning og egenskaber. En syre består af hydrogen plus en syrerest. En base består af et metal plus hydroxid. Et salt består af et metal og en syrerest. Et eksempel på en syre kunne være svovlsyre, som har formlen H2SO4. Et eksempel på en base kunne være natriumhydroxid, som har formlen 2NaOH. Et eksempel på en reaktionsligning kunne være svovlsyre, som er H2SO4, plus natriumhydroxid, som er 2NaOH. Det vil så give Na2SO4 plus 2H2O. Saltets egenskaber afhænger af, hvilken tilstandsform de er i. I flydende form kan de lede elektricitet. Salte kommer i flydende form ved enten at blive opløst med vand, hvor iongitteret splittes op, eller også bliver de smeltet til sådan en grad, at iongitteret går i stykker. For eksempel vil saltet natriumklorid ionisere sig ved at splitte op i delvist Na plus ioner og Cl minus ioner. Her vil Na plus ionerne søge mod den negative elektricitet, og Cl minus ionerne vil søge mod den positive elektricitet. I fast form er de ikke elektrisk ladende. Ioner og ionforbindelser samt deres egenskaber. Ioner er kort sagt grundstoffer, der afgiver eller optager elektroner. Grundstofferne ioniserer sig for at ligne ædelgasser. Man skelner mellem simple ioner. Simple ioner er et atom med en positiv eller negativ ladning, f.eks. natriumionen Na+. Og sammensatte ioner. Sammensatte ioner består af mere end en atom, f.eks. nitrationen NO3-. Oktetreglen og bindinger. Oktetreglen. Grundstoffer, der enten optager eller afgiver elektroner for at ligne ædelgasserne i 8. hovedgruppe, som har 8 elektroner i yderste skal, f.eks. neon. Dubletreglen. Lette grundstoffer vil gerne ligne helium, som har 2 elektroner i yderste skal, og optager eller afgiver derfor elektroner ligesom i oktetreglen. Dermed opstår der en ubalance, når der enten optages eller afgives, og ionerne bliver elektriske. Kovalente bindinger. Her deles grundstofferne om elektronerne, og dermed binder de sig sammen. For eksempel oxygen plus 2 elektroner er lige med oxygen minus minus. Oxygen optager elektronerne. Et andet eksempel kunne være magnesium minus 2 elektroner er lige med magnesium plus plus. Magnesium afgiver elektronerne. Der findes 3 forskellige bindingstyper inden for kovalente bindinger. Den første hedder alkan, og det er hvor der er 1 binding mellem C-atomerne. Den anden hedder alken, og det er hvor der er 2 bindinger mellem C-atomerne. Og den tredje hedder alkyn, hvor der er 3 bindinger mellem C-atomerne. Det periodiske system. Hovedgrupperne er delt ind efter antal elektroner i den yderste skal. Den 8. hovedgruppe er ædelgasser. Det er denne hovedgruppe, grundstofferne gerne vil ligne. Denne proces kaldes oktetreglen. Perioder er inddelt efter antal skaller i atomer. I det periodiske system er der en tyk trappe, der adskiller metallerne og ikke-metallerne, altså gasserne. Når man kigger på et grundstof på et periodisk system, f.eks. aluminium, altså Al, 3. hovedgruppe, 3. periode, det store tal er grundstofnummeret, nummer 13. Det kemiske navn står ovenover aluminium, og øverst står det kemiske tegn Al. Næringsstoffer og gødning. Planter har brug for en række forskellige næringsstoffer i form af ioner for at kunne udvikle sig. Den største del af planten består af kulhydrater, som er opbygget af kulstof, oxygen og hydrogen. Resten af planten indeholder mineralske stoffer optaget fra jorden. I planternes blade foregår fotosyntesen ved hjælp af CO2 fra luften og lyset fra solen, og selvfølgelig også næringsstoffer optaget gennem rødderne. Planter kan ikke undvære hverken kulstof, oxygen, hydrogen
nitrogen og fosfor. Gødning er også en vital del for dyrkningen af planter og andre organiske materialer. Gyllen spredes på marken og opløses af vandet og tilfører dermed afgrøder og planter de næringsstoffer, de har brug for at kunne vokse. Minimumsloven. Minimumsloven er en betegnelse for, hvor mange stoffer, der er tilgængelige for en plante. Det kan ses ved en tegning af en balje, som består af brædder med forskellige længder. Det korteste bræt svarer til det stof, der er mindst af, hvorimod det længste bræt svarer til det stof, der er mest af. Det stof, der er mindst af, afgør, hvor meget næring, der kan tilføres til planten, da der skal være lige meget af alle stoffer. Det svarer til det samme system som en balje. Baljen kan ikke rumme mere end der, hvor det laveste bræt går til. Det er også derfor, at landmændene laver jordanalyse for at sørge for, at der er en nogenlunde ens mængde af de forskellige næringsstoffer til planten, så den ikke mangler noget, og at den heller ikke har overskud noget. På den måde kan landmændene lettere få gode afgrøder, samt holde vores grundvand rent ved at kontrollere mængden af tilsatte næringsstoffer. Kalkning af jorden. Jordens surhedsgrad afhænger af, hvor mange H+-ioner der er i jorden. Hvis jorden ikke påvirkes af mennesker, vaskes kalken ud, og jorden bliver sur. Jorden kan blandt andet blive sur, fordi 1. Regnvandet er surt, fordi det indeholder svovlsyre og salpetersyre. 2. Der bruges surgødning, blandt andet nitrogengødning. Derfor tager man pH-værdien af jorden gennem en jordanalyse for at vurdere, om kalkning af jorden er nødvendig. Hvis man skal ændre surhedsgraden, tilføjer man kalk. Dette kan vises med følgende reaktionsligning. Ca++ plus 2H plus 2 CO3 hvilket så giver CaHCO3 i anden. CaCO3 består af Ca++ ioner og CO3 ioner. Dette stof kan opløses i vand og kan dermed udvaskes, og derfor fjernes H+-ionerne. Nitrogens kredsløb. Stoffet nitrogen har stor betydning for planternes vækst, da den både er med til at opbygge proteiner og planternes arvemateriale, det vil sige planternes DNA. Selvom ca. 80% af den atmosfæriske luft er nitrogen i form af N2, også kaldet frit nitrogen, er det begrænset, hvor meget det påvirker plantevækst, da de fleste planter ikke kan optage stoffet i form af N2. Nogle planter kan godt optage N2, men kun hvis det er i symbiose med f.eks. bakterier eller andre levende organismer. F.eks. bælgplanten. Bakterierne ses på planten som små knolde på plantens rødder. De fleste planter kan kun optage nitrogen i form af ionerne NH4+, som er ammonium, og NO3-, som er nitrat. Disse stoffer optages i planternes rødder som en slags jordvand. Dyr får nitrogen fra de planter, de spiser. Deres ekskrementer indeholder nitrogen i form af NH3, som fordamper og optages i jorden i form af regnvand, hvorefter det bliver optaget i planternes rødder. Nitrogenholdig gødning kan også fremstilles industrielt eller kunstigt. Disse fabrikker, og for den sags skyld også biler, producerer en gas, som hedder NOx, som er en blanding af kvælstofdioxid NO2 og kvælstofoxid NO. Dette stof er skadeligt for mennesker, da stoffet er med til at skabe smog og syreregn. Når planterne dør, bliver det resterende nitrogen frigivet i form af ammonium, som er NH4+, samtidig med at de bliver nedbrudt af nedbrydere. Ammonium kan omdannes til nitrit, som er NO2-, som omdannes til nitrat, som er NO3-. Denne proces fremkommer ved hjælp af bakterier i undergrunden. Processen er også kaldet nitrifikation, da det bliver omdannet til nitrat. Iltsvind. NO3- er en vigtig del af planternes ernæring. Men hvis der er for meget NO3- til at planterne kan optage det hele, vil det resultere i, at NO3- virker forurenende i indlukkede vandområder, som for eksempel et vandløb. Hvis NO3-ionerne ikke bliver optaget af planter, bliver de udvasket i f.eks. grundvandet gennem vandrør, ellers bliver de ført ud til indlukkede vandarealer gennem vandløb. Hvis NO3-ionerne ender i indlukkede vandarealer, vil det resultere i stor algevækst. Den store algevækst gør vandet uklart. Når vandet er uklart på grund af algerne, er det kun de alger, der befinder sig i det øverste vandlag, der får sollys. De alger, der befinder sig længere nede, dør, fordi de ikke har fået noget energi gennem solens stråler.
De døde alger synker til bunds og bliver nedbrudt af bakterier. Da der er mange alger, der dør og falder til bunds, vil bakterierne, der nedbryder, hurtigt bruge alt oxygenet, hvilket resulterer i iltmangel, som gør det svært for fiskene at leve. Konsekvenserne af iltfattigt vand er for eksempel, at krabber i det indlukkede vandområde ser til land og dermed dør.